Ja, weil Tänzerinnen pro Efterschool versehen kannst, für die at ja hat Kind utrolig mange her fra skolen, og at alle har sagt, at det er et utroligt godt fællesskab ved danselinjen, selvfølgelig også de andre linjer. Og så har jeg dansebaggrund, så det var lidt oplagt. Dans er meget en livsstil, ikke bare på grund af selve dans, men på grund af fællesskab, og at man bygger sådan en lille familie op, og at man er tryg med hinanden. Fællesskabet på skolen er også rigtig godt på tværs af linjerne, selvom det måske ikke er de samme interesser og sådan noget.